Legenden om Buddha. En fuldmånenat 560 år før Jesu fødsel blev en hinduistisk prins født. Prinsens mor Maja havde drømt en underlig drøm, mens hun ventede sin søn. I drømmen så hun en hellig mand, som så ud som en hvid elefant og havde en lotusblomst i snablen. Den hellige mand ville hjælpe mennesker til at forstå meningen med livet. I drømmen fortalte han dronning Maja, at han ville lade sig føde igen. I samme øjeblik, som Maja fødte sin søn, skete der utrolige ting. Planeterne i solsystemet ændrede deres baner, blinde fik syn tilbage, og Lara begyndte at gå. Alt dette var tegn på, at noget usædvanligt og underligt var sket. Maja havde i drømmen fået at vide af den hvide elefant, at hende og hendes mand skulle have en søn med meget usædvanlige egenskaber. Hvis de ønskede, at han skulle efterfølge sin far som fyrste i bjergriget, måtte de forhindre ham i at komme i kontakt med sygdom, alderdom, fattigdom og død. Ellers ville prinsen blive en hellig mand, og hans familie, Shakya, ville miste magten i riget. Ifølge legenden kom Siddhartha, den kommende Buddha, til verden på en unaturlig måde. Hans mor, dronning Maja, fødte ham gennem hoften. Den nyfødte prins fik navnet Siddhartha Gautama. Da han var 7 dage gammel, døde hans mor. På trods af alle farens anstrengelser, kom den unge prins alligevel til sidst i kontakt med alderdom, sygdom, lidelse og død. Det var da han en dag lod hans heste trække den fyrstelige vogn uden for murene. Der så Siddhartha for første gang livet blandt almindelige mennesker. Han så gamle, syge og tiggere. Han så et menneske, som ikke længere var i live. Efter han indså, at der var masser af lidelse og død i verden, besluttede han sig for at finde livets mening. Han besøgte mange vise mænd, men intet af det, han lærte af dem, gav svar på spørgsmålet om livets mening. Så forsøgte Siddhartha at finde svar på en ny måde. Han bestemte sig til at holde op med at spise og afstå fra alt, men denne metode fungerede ikke. Han måtte jo overleve, hvis han ville finde svaret. Det var tydeligvis ikke meningen, at man skulle pine sin krop og leve som asket. Buddha den oplyste. I byen Bodh Gaya satte Siddhartha sig til at meditere under et fintræ. Han havde ikke tænkt sig at flytte sig, før han havde løst gåden om livets mening. Efter 49 dages meditation under fintræet fik Siddhartha Gautama endelig svaret på sit spørgsmål om, hvorfor der er lidelse i verden. Han indså, at al lidelse skyldes, at menneskene aldrig er tilfredse med det, de har. Menneskene søger altid efter mere og holder aldrig op med at søge, og derfor ophører lidelsen heller ikke. Den morgen, da Siddhartha så morgenstjernen lyse på himlen, havde han endelig forstået. Han var blevet oplyst. Nu var han Buddha, som netop betød den oplyste.